Hey! Trapper. Hvem er du? Basse. Jeg er dragkrigeren. Dig? Ham? Han er en panda. Du er en panda. Hvad vil du gøre, bamsefyr? Sæt dig på mig. Pas på, hvad du siger. Nej, jeg har tænkt mig at bruge den her. Vil du have den? Så kom og tag den. Endelig. Den skriftrulle er min! Samme. Hvad? Der er ikke nogen hemmelig ingrediens. Der er kun dig. Ej, hold lige op. Hold lige op. Ej, jeg kommer til at tisse. Ej, stop. Heldig vær. Heldig vær.
kan ikke besejre mig. Du er bare en stor, fed panda. Jeg er ikke en stor, fed panda. Jeg er den store, fed panda. Vuxifingergrebet. Nå, du kender det greb. Du bluffer. Du bluffer. Det har Shifu ikke lært dig. Nix. Jeg fandt selv ud af det. Scoochie. Thank you.